Siden de kom til jorden, har vi været nødt til at gemme os. I starten kom de kun frem om natten, men de er blevet modigere. Deres rumskibe har smadret det hele og gjort vores planet til et usikkert sted at være. Hvis verden skal reddes, må vi gøre noget, før det er for sent. Så virker magien, ikke? De kommer hele tiden nærmere. Hvad gør vi? Efter en lang skattejagt fandt vi endelig første skridt på vejen mod overlevelse. Den magiske skrift. Skriften sagde, at man ved hjælp af gammel magi kunne besejre de fremmede væsener. Vi skulle bare overføre magien til mig. Vi malede det magiske tegn på min arm. Og lidt efter blev magien overført. På den måde kunne jeg skabe den lyskugle, som skulle være vores våben, og gøre det af med dem. Nu har vi reddet verden igen. Og alle overlevede. Næsten alle. Drenge, der er kage.